Når vi skal spille på et klaver, som også er det samme som et keyboard, der kan du bare lave lyden om, men det er det samme system, der er de samme slags tangenter, der er sorte og hvide tangenter. Tangent, det er sådan en enkelt en her, det kaldes en tangent. For at kunne vide, hvad tonerne de hedder, så skal man vide lidt om systemet i, hvor tangenterne ligger. For eksempel, læg mærke til, at der er 2 sorte og 3 sorte. Det er der faktisk næsten hele vejen op. Så sker der lidt noget andet til sidst, både og også i starten af klaveret. Men vi skal egentlig mest spille her omkring, så det betyder ikke så meget. Men 2 sort, 3 sort, 2 sort, 3 sort. Hov, der var også 2 sort, 3 sort. Der var også 2 sort, 3 sort. For neden af de 2 sorte, der ligger C. Og det fede ved det er, at hvis man så kan det første del af alfabetet, altså A, B, C, D, E, F, G, så kan man regne ud, at tonen før C er B, og tonen før B er A. Det vil sige, hvis vi ved, hvor C ligger, så skal vi bare tænke, tonen før C i alfabetet er B, tonen før er A. Og så kan vi egentlig sige A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G. Og det fortsætter bare. Og læg mærke til, at lyden bliver lysere, jo længere vi går op. Og hvis vi gik nedad, så bliver lyden dybere. Det er simpelthen noget med, hvilken farve klaveret har. Når man går opad, bliver den lysere. Når man går nedad, bliver den dybere. Godt. Så man kan lege en leg med hinanden et par stykker, hvor man ligesom lærer, hvor tonerne ligger henne. Og det vil sige, udover at kan regne dem ud ved at tænke på alfabetet A, B, C, D, E, F, G, så kan man også begynde at tænke, okay, for eksempel ligesom da vi fandt C'et, der ligger for neden af de 2 sorte tangenter. Jamen så kan vi så sige, jamen for eksempel F, den ligger for neden af de 3 sorte tangenter. D ligger imellem de 2 sorte. Så lærer man sådan nogle små huskeregler til sig selv, så man lige pludselig bliver bedre og bedre til det. Man kan også tegne tangenterne fra C til C, eller fra A til A, hvad man nu lige har lyst til, at så skrive bogstaverne på os. Men alfa og omega, for at kunne regne det ud, ved at C ligger for neden af de 2 sorte, så bruger man alfabetet til at tænke frem og tilbage. Og når man så kommer fra A, B, C, D, E, F, G, A, B, C, D, E, F, G. Og hvis I ikke helt forstår det, så spol tilbage, så se det 1 milliard gange, så kommer det. Det lover jeg. Godt. Så det næste, vi så skal kigge på, det er, hvordan man spiller akkorder. Akkorder, det er det der med. For eksempel den her sang, den hedder Æblemand, kom indenfor. Og det, der er det gode ved den, det er, at den er både lavet af dur-akkorder og mol-akkorder. Mol-akkorder lyder lidt mere ked af det. Det er meget mere tydeligt, når man spiller en C-dur og en C-mol efter hinanden. Så tager vi en C-dur. Den lyder sådan her. Og en C-mol. Godt høre, den lyder meget anderledes end duren. Gør det lige her igen. Så prøver jeg lige også at tage en G-dur. Den lyder også glad. Og så tager jeg en mol bagefter. Godt høre, den lyder også lidt mere ked af det. Og akkorderne er med til at farve en stemning. Ligesom når man ser en film, så kan man også høre nogle gange, så sker der et eller andet. Det er uhyggeligt. Jamen så er det tit, fordi at der er nogle akkorder, der er sat sammen på en måde, så det lyder uhyggeligt. Alright? Så er det næste spørgsmål så, hvordan kan jeg regne ud, om det er en dur- eller mol-akkord? Fordi er det noget med, at de alle sammen er hvide? Nej. Er det noget med, at de er sorte? Der er nogle sorte i, når det er mol? Det er det nogle gange. Der er ikke noget system med det. Det, man skal huske, det er, at man skal have en lille kode, der hedder 4 plus 3 og 3 plus 4. En dur-akkord, det er 4 plus 3. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Det vil sige, at alle akkorder, der er dur, bliver udregnet på den måde. 4 plus 3. Nu går vi lige hen til A og prøver at gøre det samme. Så tæller vi 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Og det vil altså sige, at der var lige pludselig en sort i, så det er det, som jeg sagde før. Du kan ikke regne med, at fordi der er noget sort i, så er det en mol-akkord. Det er meget, meget forskelligt. Så lyt til dem også. Nu prøver vi lige at finde mollen. Og det var det modsatte af duren, som er 4 plus 3. Det er 3 plus 4. Så siger vi så lige 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4. Og så spiller vi. Så det var altså en mol. A-mol-akkord. Så ja, det var sådan set det. Så det I så kan begynde at lege med, det er så at prøve at spille de forskellige akkorder, både i dur og i mol. I dur og i mol. I dur og i mol. Yes.
Godt, så når vi begynder at kan dur- og mol-akkorderne, og vi ved, hvor tonerne de ligger henne, så kan man begynde at kigge på og spille en rytme. Så for eksempel, så kan vi sige, jamen jeg kunne vælge at sige, jeg vil spille på fjerdedelen. Vi siger 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Det er fjerdedel. Så har vi halvnoder, de har 2 slag på snuden, så siger man 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og så har vi så også, noget der kaldes 8. del. Der har vi et og med, så siger den 1 og 2 og 3 og 4 og 1 og 2 og 3 og 4 og. Det der er vigtigt, når vi har med det her puls at gøre, det er, at vi skal have vores fod med. Så det vil altså sige, når jeg spiller for eksempel fjerdedelen, som var 4, så siger vi 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Når det så var halvnoderne, så har vi så 2 slag hver gang vi spiller, så vi siger 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Og 8. delen, der skal foden både gå op og ned. Så siger man ned, op, ned, op, ned, op, ned,